Det er jo en af de mest aktuelle emner, som dokumentaren også bliver stadigvæk. Hvordan føles det at få den her pris for jeres film? Jamen, det er selvfølgelig en stor opmuntring, og det er, vi laver jo film i en verden, hvor det er meget svært at komme til at lave film, og Ferraz og hele holdet fra AMC har lavet et fantastisk stykke arbejde, og det har hele det her hold også. Så det er jo en kæmpe anerkendelse at få, for at lave en film, som er svær at lave, og som nogen vil sige er umulig at lave, men det er trods alt lykkedes alligevel. Du nævnte op, at den har fået et andet liv, end det du egentlig regnede med, den blev større. Og det kan man sige, I skal jo også lige om lidt til USA en tur. Og, hvad betyder det, når man arbejder med dokumentarfilm? Jamen det er sjovt, at det ved vi jo ikke rigtigt endnu. Men vi kan forestille os, at det må altså forhåbentlig betyder, at der bliver lyttet lidt længere til vores næste idéer, inden der bliver sagt nej. Så det kan åbne nogle døre forhåbentlig for os alle sammen. Men først og fremmest håber jeg, at det gør, at filmen den får en masse fornyet interesse, og også en interesse, som gør, at folk tænker lidt over, hvad det er, der foregår i Syrien, og hvad stadigvæk foregår i Syrien.